Celestials. For mange gange skal jeg sige det til dig. Ja, du... Er der nogen af jer, der kender... Wow, it's hard. What? Wow, Ja. it's Andreas, hard. hvad for nogen bruger På du YouTube. kindness på? Hvad for noget, siger de? Hvad for nogle bosses bruger du kind? Er I enige om, jeg skal køre ham her, ikke? Jo, kør ham bare. Bruger For det guds skyld. nærmest aldrig. Bruger den meget Jeg stunner ham nu. klaksi? Ja, men fuck vil jeg også bruge den på, men den har jeg jo heller ikke lavet på Heroic. Jeg har ikke healeren. Han shrinker det. Kan du 4 ham? Men den vil jeg nok også, det vil nok også være... Kan du 4 healeren? Notion kunne man måske Står også lige godt bruge. herovre, ikke? Jeg skal nok fire hitter. Notion Ja. er også en fight, hvor man Notion bare er står også- oven i hinanden, og Divine Star er lidt op og sådan noget. Okay, ham der, ikke også? Han har Prayer set saloon på mig, Healing, Koster. Jeg kan godt forstå det, fordi jeg kiter ham. Jeg får aldrig lov til at gå ind først. Du bliver nødt til også at kite nu, Tips. Er det rigtigt? Så kan man Jeg går bare- så kan man altid bare ind stå- først. Ja, men jeg får aldrig Jeg lov ruller til det, og hvis jeg får lov til det, så skal der altid soakes, når jeg kommer ud igen, og det er pisse irriterende. Bare giv mig lov til at stå og fucking DPS med smite og penance på den boss. Så skal jeg nok vise jer HPS. Det er vildt sindssygt, altså. Når man Burster. får lov til det. Jeg Ja. børste du igennem. Der må du altså bare nedlægge veto, eller der må du bare sige, det skal du. Det har jeg i hvert fald gjort. Og sagt, at jeg skal først ind. Det har vi ikke rigtig diskuteret siden første gang, tror jeg. Godt nok. That laugh. Men det giver da heller ikke nogen mening, at du ikke skal først ind. Det er Så bliver jeg lige lavet hekst. sådan, for mig der har det altid været sådan, at healers ikke kommer først ind, og så står man bare der og kører, så kan man lige så godt bare lære at stå. Men Disc Priest er jo heller ikke healer, vi er jo egentlig bare DPS'er. Det prøver jeg også at fortælle alle andre, men tror du de lytter på mig? Man. Nej. Nej, det er ligesom, når Tubes han brokker sig over, at jeg gerne vil have et DPS-gear. Ja, Så Koster. For eksempel med Christian, Ej, hold nu og kæft. når vinder det der mega nice chest, der er fra Fuck der. Det er Så fedt, ved jeg ikke, om Warlocks gerne vil have Tyre, men det vil jeg i hvert fald gerne have. jeg har Den den er med sindssygt, ja. Heroic Warforged, den er rigtig nice. Hvad for noget? Jeg har den som Heroic Warforged, Ah, så glad for den. godt så. Jeg har også Grazers fra Klaxi. Fuck, jeg er den bedste warrior i hele verden, mand! Gloves fra Fuck, der er Og du skal ikke sige Ja, noget, det kunne Koster. godt også- Det var det var- rimelig det var OK survivability der. At the warrior, der blev kørt. Er du klar over, hvor meget jeg har healet af den der? Jeg har ikke lavet andet. Prøv at se den der.